Den nordjyske version af chili. Det er chili, mel og stik. Vi har lige en habanero. Det er vist den mildeste af dem her. De er 4. Så har vi en Basque of Fire. Den siger Niels, den smager helvede til. Eller ret sagt, den brænder. Så er der Trinidad Scorpion. Den er blevet kåret i 2010 som den stærkeste chili i verden. Fed kom og nok sang, fordi du skal fortælle. Ja, sådan er det. Og så er der Carolina Reaper. Ja, den kender du godt. Mm-hmm. Det er verdens stærkeste chili. Du må gerne vælge en af de her 4, du gerne vil smage et lille stykke på. Ja. Vi kan også sige, at du må også gerne smage et lille stykke alle sammen. Jamen, Kasper vil jo gerne have den der Carolina. Så ja, jeg vil ikke have det hele. Så det jeg hører, det er, at du vil gerne Det smage. er bare, er du pussy, eller er du ikke pussy? Ja. Det hørte jeg. Men okay. Du skal da selv være med. Ja. Det var derfor, jeg sagde, ja, okay. Altså lige sådan en lille en til dig, eller En hvad? lille givernak. Jeg synes, det har taget om sig, det her projekt, med det chili. Ja, men det var selv om. Ja, der er nogen, der har plads i kanter, fordi det tror jeg, det kræver. Der er sindssygt, det svig i fingrene. Nå. Holy shit. Jamen, Mikkel, det kan da ikke være værre, end dengang vi hjemme med mig drak sådan en dråbe af verdens stærkeste chilisauce. Det dufter meget godt. Ja, den dufter faktisk rimelig meget af frugt. Husk nu, den klør rigtig godt i ørerne. Er det ikke det, chilisauce siger? Det dufter af frygt. Der er noget om det, der er noget om det. Spil høkken. Nej. Jeg kan godt forstå, at han siger, at det klør godt i ørerne. Smager jo af rød peber. Og så helvedes ild. Ja. Skal du huske at trykke den godt? Ja, det skal man. Ja. Og jeg tror bare, at jeg drikker noget øl. Skal vi aldrig lade skål? Den klør godt i drøvlen, vil jeg sige. Sindssygt, mand. Det lugter bare helt over. Jamen, det er jo slet ikke nu. Der er ikke nogen, der... Jeg har jo svært op. Altså, Mikkel, det er lidt ligesom det der chili sauce. Ja, det er brændt på samme måde. Jamen, det er verdens stærkeste. Så skal jeg få. Den er god. Nej, jeg kan kun lige så sige med Ven Nielsen. Du skal ikke sidde og græde, Nielsen. Ja. Og citronerne, det er simpelthen til, at det også lige skal brænde i øjnene. Ja, nej. Nej! Ja. Skal vi lige skære det Jeg der? skal bare have en kubik mikro nanometer. Jamen, det er også det, der er tilbage. Du kan Er bare det egentlig nok bare at kigge på den? Nu er det rimeligt. Jeg tror bare, at hvis du lægger tungen i munden. Nu skal du lige... Prøv at holde fast i den samtidig. Ja, okay. Så. Nej, hvis jeg nu lige Hvis skal... du rører ved den her flie med fingre, og så bagefter slikker på fingeren. Er det den stærkeste, det der? Ja, Det kan ikke passe. Ja, det kan ikke Det kan ikke passe. mener du ikke det? Jeg mener jeg seriøst ikke. Ej, det er jo nordjysk. Ja. Værsgo. Du må gerne tage resten af det der. Er det smager? Eller hvad? Ja, okay, der er tøser, de siger... Så siger du lige, hvad det er, vi gør nu. Jeg er den eneste, der sidder og hikker og græder, så okay. Tøser, de må jo bare spise videre. Hvad skal vi nu, Stefan? Trine der. Jamen, jeg kan jo ikke snakke, fordi jeg bare... Ja. Nej, den skal Mikkel have. Ja, Det kunne jeg lige mærke. Den der, den brænder ikke engang i fingrene. Svend skal også have. Jeg prøver også lige. Jeg synes ikke, det var særlig spændende først. Han dufter Ja, meget det er fordi... Niels, han sidder og græder Ja, ligesom nu også. dufter han også. Jeg har fået alle tigerne i den der først. Nej, ikke Altså, det er citrus, eller... I må ikke røre næsen. det har den godt. Ja, det er bare ærgerligt. Nu kan du lukke den resten op. Den dufter godt nok. Hvad er det, den dufter Det dufter af? faktisk... Er det citrus? Ja. Eller er det testikler? Jeg tror, den her den er værd. Det er sådan Nej, lidt det er lemon-agtigt. Det er nemlig lemon. Put the lime in the cooker. Nem rigtigt. Jo, den er værd. Ja, jeg er god. Den er vild. Det er verdens stærkeste. Nej.
Hvad fanden skete der der? Hvad for noget var den, der lige pludselig den stærke? Ja. Det er bare en peberfrugt. Hvad har du lavet, Stefan? Stefan han har byttet rundt på den. Nej. Det tror jeg altså, han har. Det skal jeg også sige, at jeg tog også en bid af den her, og jeg giver jer ret. Hvad gør du det? Jeg er sikker på, at Niels han har byttet rundt. Skal jeg lige holde den? Jamen, Hvad foregik der? Lige der. Det er lidt ligesom en eller anden pige, der lige lavede den her i kugler. Det var slet ikke... holy shit. Det er engang rart at trække vejret nu. Det er mig, du har ret. Den er jo 1000 gange så stærk. Niels, du er sikker på, at du ikke har byttet Kan rundt? man ikke... Ja. Det går i ørerne. Så er jeg ked. Ja, det går nemlig. Det klør rigtig meget i Der er ørerne. på is, der virker. Kan man have bort på en eller anden måde? Ja. Ja, vi tager lige... Må jeg ikke låne en ske? Fordi så gør vi lige noget smart her. Nå. Holy shit, jeg slikker bare lige lidt på den. Hele min tunge, den er bare ødelagt. Ja. Jeg skal ikke kysse med Åh, den. det er Prøv at se Svend. Det er lidt ærgerligt, du ikke har et Svend herfra. Så det var det for chilismagningen i dag. Jeg tror, vi konkluderer, at det var det, vi kan lære. Og Mikkel, vi filmer dig lige lidt for at vise dig, efter du har spist chili. Ja. Kan du lige fortælle til Per, som har leveret chilien, hvordan har du det lige nu? Jeg lavede den i maven. Den der Reaper der, den var ikke så stærk igen. Men trinene af tobacco, det var lidt ligesom de sparker i ansigtet af et æsel. Godt. Det tror jeg, han vil sætte pris på.